Halløjsa gutter og kuliner, og velkommen tilbage til The Sims 3! Og Dan han er stadigvæk på løbebåndet, hvor vi faktisk satte ham sidst. Jeg kan se at han er lidt sulten. Øhm, ja. Øh, hvor lang tid har vi egentlig taget fri nu? Det... det, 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 det havde vi lige i dag, så han skal på arbejde i morgen. Og så skal vi skrue nogle penge, som vi faktisk kan få <gjort>, gjort det her hus lidt mere... Okay, udseendemæssigt indenfor. Udenfor er ikke helt grimt, men det er heller ikke det kønneste. Altså, det der husker jeg filme godt her, det er, ser sådan lidt uh, OP ud, som en af mine venner plejer at sige til mig hele tiden. Ja. <laughs> så det ser OP ud. Ja, jeg føler mig snak, så det er obehageligt vel. Hvis man går op i sådan noget. <laughs> jeg ved ikke rigtig, hvad, hvor jeg prøver at gå hen med det. Men, ja, lige meget, lige meget, øhm. Bop, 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 bop. Øh, men øh, vi har da mødt nogle nye folk. Øh, nej, jeg burde nok lige sætte det her lidt, lidt hurtigere, fordi det, det gør det i hvert fald lidt hurtigt overstået, mærkeligt nok. Sådan. Jeg har aldrig set nogen kunne løbe så hurtigt, og han faldt også, så det er jo lidt pinligt. Nej, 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 den bad. Bad først. Bad, bad, kom så. Bad. Wow, du burde virkelig gøre det rent dagene. Det er ulækkert, det der badeværelse. Ja. Øh, måske skal vi lige få ham til at æde noget først. Øh, macaroni med ost efter salat. Jod, nød, smør og jelly. Jelly? Jelly? Jelly, yeah. Øh, pop, pop, pop. Mm, vi tager smeltet ost. Det lyder også hyggeligt. Altså, jeg håber ikke kun, det er smeltet Jeg håber også, ligesom, der er brød eller et eller andet til. Altså. Jeg ved ikke. Det er sådan personlig smag her. Altså, nu... No. Åh oh, ja, vi filmer regninger. Det ved ikke, om de faktisk smider os ud af huset. Det var ikke betalt regning. Ikke godt, Dan. Ikke godt. Vi er meget skuffede. Øh uh, Nå, no, til niveau 4 i sportslige færdigheder. Okay, ja. Yeah. Yes. Så kan jeg lære det? Bop, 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 bop. Hvor mange penge har vi indtaget? Åh, okay, 21. Åh, oh, jeg er færdig. Han har stadig en meget sjov, øhm, ja, tøjvalg lige pludselig. Så lige pludselig tager han formelt tøj på. Andre gange, så tager han øh, badebukser på, når han skal på arbejde. Eller, det gør han så ikke, men når han skulle jobsamtage, så skulle han åbenbart lige have badebukser på. Ja, ja, Okay, han prøvede brød på. Ja, okay, mig og Dan, vi har den samme smag, kan jeg se. Um, så vi, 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 kan begge godt lide brød med vores smeltede ost. Det er godt at vide. Det er uh, rigtig godt at vide. Um, vi bør nok møde, møde lidt andre folk, og så måske låne nogle ting. Ja, låne, låne nogle ting fra, fra dem. Vi kan ikke besøge nogen steder. Gå Ah, der kan vi besøge. Så et fint hus, de har. <laughs> uh, det er faktisk rimelig nydeligt, det her hus. Ah, oh, kan vi ikke bytte? Det kan få mit uh, lille, lille minihus herhen. Og så kan jeg få det der store hus. Jeg gider ikke prøve at køre hele vejen tilbage. Det tager skulle lidt for lang tid. Ed, Dan, Så sender jeg lige ham i sænk ekstrem lurer. Ja, jeg, jeg kan ikke rigtig læse det her på grund af mikrofonen, så det gør det lidt svært. Ja, jeg tror, der står ekstrem. Gør det ikke? Nej, jeg håber jeg. Ja. Undluer. Det kan jeg læse. Så, ja. Øh, en øh, en god note til alle dem, der skal optage. Lad være med at prøve at smikrofonen mikrofonen lige foran SVS. Det gør det utrolig svært at læse ting nogle gange. Det burde jeg nok også have tænkt over, inden jeg begyndte at optage. Ja. Yeah. Nå, nah, lige meget nu. Hmm. Øh, det er hans normale tøj, han går i seng. Okay, ja, yeah, okay, jo. Um, stadig interessant valg, men uh skal jeg ikke dømme, eller noget. Altså, ja. Yeah. Anyway. Øh... Uh, og oh ja, yeah, hvor hvorfor har alle folk de dyre huse her omkring? Jeg må nøjes med sådan en lille et her. Som jeg har selv skabt, som ikke er særlig kønt. Okay, lidt bedre. Ja. Øh, han kan sove en hel del nu. Det var da utroligt. Ah okay, jeg er da ikke engang gået så lang tid. Men uh, jeg skal finde en undskyldning for ingenting, faktisk. Så det går lidt mere awkward igen. Ja. Så han lige brusebad. Og så må han lige spise en hurtig snack, inden hans fine skal på arbejde. Øhm, um, den der. Kom så, du du du. Kom så, du du du. Og han er udvidet ved Ja, Øhm, um, så kunne jeg ikke sagt mere. Øhm, ja. Ja, det kører for mig. Hvad nu? Besøg kirkegården. Igen? Øh ja, okay. Vi skal nok besøge kirkegården. Ej! Hey. <laughs> altså, det er nogle interessante ting, han vil gøre nogle gange, må jeg sige. Hmm. Godt lige her om natten, det er. Det ser meget godt ud i byen. Faktisk, hvis vi går herop, så ser det jo bedre ud jo. Uuu, uh, man kan fiske herhen nu. Uuu. Uh. Uh, der er også en strand. Ja, okay, uh, det vidste jeg godt. Åh, <laughs> oh, jeg er virkelig noob til det her spil, det må jeg virkelig sige. <laughs> så ja. Yeah. Jeg er ikke god i det her spil. Jeg er i altså ikke særlig god. Altså. Ja, måske okay. Vi får også en fin sang for Dan. Oh yeah. ja. Ja, den bruger det, det er flot set. Okay. Han kunne ikke rigtig lide det. Ja, ja fint nok. Selv man kan godt lide god mad. Ja, ja. Det kan. Jeg tror alle kan lide god mad. Åh, oh, vi har en brand. Godt gået, Dan. Godt gået. Jeg er imponeret. Ah, Øhm... Oh. Um. Og oh, han prøver at slukke det selv. Ja. Ja. Jo. Hvem har brug for brandvæsenet, åbenbart? Og, oh, uh, Det ser ud til, at han faktisk klarer det. Og... Oh, EW! Dan, nu... Du ødelagde det. Du gør det kedeligt, nu. No. Der ikke er ikke noget af det, der er brændt af. What's up? Hvorfor er du sur? Hvorfor? hjælper dig bare! Ej! Hey. Jeg kan godt lide, at han begynder at lave mad igen. <laughs> jeg er ligeglad. Hvordan går det, her? Ah, da da Ej, ah, <laughs> det Så går hun bare. <laughs> ja, hun tænker nok, at han er en idiot, som... Jeg tror, at... Uh han har i hvert fald sin øjeblik. Lad os bare sige det sådan, så. Vil det ikke være en del der? Okay, vi prøver det hele i skolen, altså. Brættet er det hele. Wupti. Godt, hvordan så skal han på arbejde igen? Var det kl. 10? okay. Masser af tid. Åh, oh, fandt. Hvis han får den af igen, så er jeg lidt imponeret. Hvorfor lavede han sådan en stor ret? Seriøst, han er en person! Det spiller penge! Dan, Dan, det gjorde du ikke! Det, det er vores penge! Vi har fire sæmdimledutter! Fire! Dan, Dan! Dan, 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 Dan! Dan, vi kan ikke købe noget for fire... ...sæmdimledutter. Dan. Dan, jeg synes, du virker meget ligeglad... Og oh, du... Du skal ikke sove, Dan. Det går ikke. Du går rent. Altså, når du er sådan der, så fint får få lov til at gå rent. Simpelthen, altså, nok med, at han bruger alle vores penge på ingenting. F brænder køkkenet næsten af, og... Hvad har han mere gjort her på det sidste? Ja... Men, ja, uh, der er da i ham. <laughs> ja, dårlig joke. <laughs> hmm. Ja, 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 det er fint Vi bør passe bedre på næste gang Ja, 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 tak, tak Det, øhm Det tror jeg Du skal ikke sove, gå væk fra den seng, Dan Du kan ikke engang nå hen til sengen Det vil gøre det lidt mere awkward, må jeg godt nok sige Sådan der Cirka en time, skal du på arbejde Kan du lige gøre den der en Du er så god til det Kom så, den. Oh yeah. Han klarede det. Oh yeah. Ring op. Oh yeah. Og stadigvæk ingen sko. Så der åbenbart, er åbenbart politik henne på den arbejdsplads. Så. Ja. Yeah. Så vi fanden op. Mhm. Mm og han har bare med at tjene nogle penge. Uh -huh. Ja, Okay. Uh, jeg -huh. kan I vide, om vi allerede bliver for fremmed. Uh, -huh. da, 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 da. Han er jo blevet mere sportslig, så det er... Det er godt. Det er rigtig godt, faktisk. Han er presset. Han er presset, okay. Jeg tror, han var stresset, men uh, han er bare presset. Bare rolig kan godt lide at arbejde. Det er, det er filmet godt i hvert fald. Det har sin fordele. Yep. Hmm. Bop, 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 bop. Okay, 24 timer. Uh, hvor mange timer er han indtaget? Fra 10 til 16, så er det... Ja. Åh, oh, okay, han er så færdig. Okay, 144. Perfekt. Øh, uh, hvor tæt er på frem... Oh, ha, da, da, da. Det til, at vi kan blive for fremme næste gang. Oha. Nå, øh, jeg tror at først at vi skal gøre det er nok at betale den regning der, det er Vi gider ikke donere Tag regning. Der er med den. Og der er hen med den. Sådan. Okay. Godt, så får vi lige til ham, får ham lige... <laughs> jeg, jeg fejler virkelig med at snakke lige nu, no, det er filmiteren, det må jeg godt nok sige. Um, du får lov til at en ekstrem... Ah, okay, det, står ikke engang en ekstrem. Grundlæggende træning. Ja. Kom sådan, i dit normale hverdagstøj. Sådan. Hmm. Altså, han klarer det godt, hvis man tænker på, at han er træt. Så jeg er imponeret. Jeg er imponeret. Kom så, Dan. Du kan gøre det. Godt. Så får du lige lov til at tage et ondt bare. Og så får du lige lov til at gå i seng. Og ah, er sulten. Så indtil du udmattet. Ja. Det var da en interessant drøm, altså. Jo. Og han vil gå... Okay, ja. Skifter han tøj? Okay. Normalt hverdag så Ja, okay. Stadig en meget interessant uh, tøjvalg til at gå i seng og, og træne. Og ja, stort set alt. Hmm. Yes. Kan jeg vide, uh, hvordan vide, hvad den svømmer i så? Um, hverdagstøj? Jeg, jeg ved det ikke. Vi skal købe en svømmepul, bare for at teste det. <laughs> ja, det er et stort mål, jeg har her. Det er sådan rent uh, wow, ved jeg. Jeg har også, også nogle gange selv uh, blæst væk af mine uh, store idéer her. Men uh, ja, vi, vi, vi gør det sgu på et tidspunkt. <laughs> Vi skal også prøve at besøge nogle øh, andre simmer, og så måske låne nogle ting fra dem. Det kunne måske være øh, meget ondt. Altså, da han er jo ond, så jeg ved ikke, om det er noget for ham. Ha. Og er han udvildet? Øh, nej. Jo, jo, er ondt brusebad, og... Ah, de ser gode ud nu. Altså, man kan se det på fluerne og den grønne øh, substans, der svøver, svøver lidt over. <laughs> Eller den grønne lille sky. Eller den grønne damp. <laughs> altså, det der lokum har vi sgu mange problemer med. Og oh, brusebadet også. Det kører for dig, Dan. Åh, <laughs> oh, hvor fint der. Godt. Så. Åh, <laughs> oh, uh, hadadadada. Hygge, den? Arbejde hårdt. Men øh, jeg tror også, jeg var afslutte for den her gang, så jeg håber ligesom, at I har nyt den her episode af The Sims 3. Og øh, ja, den har åbenbart rigtig held med sig i dag. Jeg har bare næsten køkkenet ned, så problemet er lukker med og bruser nu, så yay. Se Ses næste gang alle sammen, og oh, farvel.